en film af Oliver Weekend og Sebastian. Det er optagelse 3. Sebastian kan komme op på en tomme ting der, det er minut, og så skal han hoppe på faldskærm, og han skal huske, at ikke at hive det ud, og han ikke skal tage den af. Så han bliver sidste gang. Nu ser du ham. Det er Sebastian. Professionel. Han stinker virkelig. Det hørte jeg. Jeg stinker virkelig. Den. Gør vi sådan her. Er du værd, din lort? Så var det over, de hørte. Nu dør du. 2 timer senere. Du klarer den. Du klarer den. Og så går den hæk. Det kunne være sjovt. Dybt inde i mig ligger Sebastian og tisser. Oj, kan man få motorcykel her? Nej, jo, man kan godt. Den rører bare, den står bare ude i luften. En FBI-bil. Hvad er den? Jeg kan jo ikke se den. Hvor fanden er? Kan jeg nå den? Gå nu bare op. Nu er den helt deroppe. Der er den. Skal vi prøve at se, om jeg kan hoppe der? Nej! Nej, vi kan prøve at se, når jeg kommer op, skal vi se, om jeg kan hoppe ned på den. Hvad sker der, hvis du rammer den jo hårdt? Så dør du. Nej, så lander jeg på den. Og så står der meget. Altså, når jeg skal gå ind i den, så falder jeg af. Ej, skal vi ikke prøve at se, om jeg kan ramme vandet? Du skal godt nok hoppe langt. Jamen, nej, jeg tager fællesskab med det samme, så jeg kommer ud over, og så laver jeg bare styrtdyk til sidst. Okay? Husk, trækkeren skal man ikke trykke på. Så giv den slip. Kryds, udløser man den. Fuck. Vi klarer den! We did it! Tag den! Osama! Selvom du er død! Tag den! Osama vender den. Det er nu blevet omliggjort, at man godt kan det. Og som alle troede, at Sepp stinker, nu stinker han kun. Han stinker meget mere nu. Okay. Nu vil han prøve at hoppe noget med vandet. Hvis han altså klarer den. Nu! Nej. Du er over vandet nu. Så der hvor... Hvor vil det være sjovt, sådan den er sådan her. Men du var ikke noget skade. Denne film er nu færdig. De lavede af Oliver Weekend. Instrueret af Oliver Weekend. Sebastian. Ja, en lille smule. En lille smule. Underskrevet Oliver Weekend. Ja, naturtalent! Se. Nu skal han prøve at tage en... Eller... Jo, kan du svømme! Du svømme! Svøm! Der er mange både. Er det kapløb eller sådan noget? Det kommer bare en hul i båd. Dybt inde i mig. I just had sex. Hvad fanden? Dør du? Var det noget? Har du koget til båd? Hey, watch it. Har du koget til båd? Koden, tror jeg. Farvel. Så